Skal vi se op den er. Jeg får mange hundrede dage i lejligheden her alene. Ikke bare nu, også nu her indtil jeg kommer ud af min gældsfælde jo, men jeg får også når jeg, i fremtiden i mit liv jo. Jeg har ikke noget familie og børn og sådan noget, så jeg kommer nok til at tilbringe rigtig mange år alene. Det har jeg allerede gjort, så det tænkte på, at det var en god dag at have nogle tegneserier at læse i. Men du skal ikke købe mere lige nu, i hvert fald ikke på kredit. Du må købe kun for kontanter. Så de køber for 300-400 kroner i anden gang. Det vil jeg ikke gøre lige nu. Men jeg skal jo gå dem på tidspunkt, når jeg har læst flere af de der. Skal dem gå dem igennem. Hvad for nogle jeg har læst, og hvad for nogle jeg mangler og sådan. Nej, køb det. Jeg vil godt have et på skærm nummer 1, der er alle de serier, jeg har læst. Jeg vil gerne have de første par stykker. Det er også dem, der er dyrest. Men nogle gange kan man godt få dem lidt billigt. Så vil jeg godt have det sidste serien, fordi så ved jeg, hvor mange der er sådan cirka. Jeg vil godt have de par første serien, og så det sidste. En af de sidste par numre, og så noget sådan rundt omkring. Altså nogle af de serier her er der jo 700 i, så jeg kan jo heller ikke lyst til at sidde og læse 4.000 af de der krigsblade op, jo. Der er så mange andre gode serier, som ikke er de der 2. verdenskrig. Men nu har jeg fik dem købt. Og skal også læse. Jeg vil godt prøve at gøre nogle af de serier færdige, jeg har. Så når jeg læser den der nye kampserie, så har jeg ikke flere af den lige nu. Og jeg behøver heller ikke at købe nogle af dem. Der er så mange andre serier, jeg godt kunne tænke mig at købe nogle af. Noget mere Tarzan og alt muligt andet sjovt ting. Og noget meget mere det der, som ikke er krig. Som det, jeg kører mere med korter, kalare og sådan noget. Også købt noget Flintstone og sådan noget. Familien Flintstones, Super Skræk, Tom og Jerry, sådan noget sjovt ting. Også mere det, jeg har allerede købt her. Nogle flere sådan noget, det der. Lys er så nok sjovt for mig at læse det. Så jeg købt rigtig mange Gør Gok, så hvis de er sjove at læse, kan man også købe flere af dem. Flere westernblade. Af deres arkivmateriale fremgik, at Fushida havde haft kommandoen over en tankstyrke, der støttede Matsus infanteribataljon i Kina. Men Bob foretog et par diskrete undersøgelser mere. Fushida er af gammel samurai-slægt og ret velhavende. Matsu har svært ved at klare sig for sin løn. Det menes, at Fushida understøtter ham. Interessant, og du siger, at Fushida er fanatiker med hensyn til sit arbejde. Bob refererede den samtale, han har haft med Fushida. En kampagne af den art, han talte om, vil kun kunne udkæmpes 2 steder. Malayhalvøen og Burma. Begge disse steder finder man det gummi, tint og olie, som Japan har hårdt brug for. Lige præcis de ting, som vi væver os ved at sælge til dem. Ganske få dage senere rygtes det, at general Oymas division var blevet forflyttet til Indokina. Derfor kan de støde frem mod den malaysiske halvø og Burma Sur. Netop,
og vi gør intet for at styrke vort forsvar i det område, selvom jeg har sendt flere advarsler hjem om dette. En krig syntes temmelig uundgåelig, og generalen var af den opfattelse, at Bob kunne gøre mere nytte andet steds. Og når du kommer til Singapore, må du understrege, at vi anser et japansk angreb for uundgåeligt, og når de kommer, vil de have tanks med. Det skal jeg nok, sir, men vil nogen høre på mig? Kapitel 2. Dødsporet. Via Shanghai og Hongkong rejste Bob til Saigon, hvor han kom til at tjenestegøre under major Clive Fenshaw, der havde ansvaret for antitankforsvaret for hele regionen. Hold op med at bekymre dig, Rainer. Alderen vær ved, at man ikke kan bruge tanks i dette terræn. Vi har ikke engang selv tanks her. Netop, major. Det er en situation, jeg mener, man bør gøre noget ved. Det kan være, at japanerne slet ikke har læst den rapport fra vores såkaldte eksperter. Bob blev hurtigt klar over, at der ikke var noget, der fik lov til at gribe forstyrrende ind i Fenshaws selskabelige forpligtelser. Der er ikke engang planer om et anti-tank forsvar. Jamen, så kan du jo udarbejde nogle, Rainer. Jeg har ikke tid at diskutere med dig længere, for så kommer jeg for sent til Bounty Lunch Cocktail Party. Bok brugte flere dage på at studere terrænet og de bedst egnede ruter for et japansk tankangreb. Og det hedder ikke en tank, det hedder nok en tankangreb. Han planlagde sit forsvar ud fra dette, og en dag henvendte han sig til golfklubbens sekretær. Jeg er ked af det, men jeg er bange for, at vi kommer til at grave en antitankgrav lige tværs over området her, og installere et par antitankkanoner i den gruppe træer derovre. Det er uhørt. Vi skal have damernes mesterskab afviklet i næste uge. De venter lige her, unge mand. To minutter senere blev Bob kaldt til telefonen. Det var distriktskommandanten i egen høje person. Med respekt at melde, sir, jeg mener, at en sådan antitankgrav er nødvendigt. Ønskelig måske, men ikke nødvendigt. Hold nu op med at skræmme livet af de civile. Til Fenshaws store irritation fremkaldte Bobs teorier alligevel en vis reaktion fra højre sted. Fordømt, nu skal vi fare ud til de enkelte bataljoner og holde foredrag om antitankforsvar. Det er dig, der har sat lus i skindpelsen, Rainer. Jeg beklager virkelig, at jeg på denne måde griber ind i deres selskabsliv, her major, og oven i købet lige nu, hvor sæsonen er ved at nå sit højdepunkt. Majorens foredrag var ingen succes, hovedsageligt fordi Fenshaw ikke selv troede på faren. Men Bob fandt til sin glæde, at der var mange officerer ude i felten, der var af samme mening som han. Så det er altså sådan, det ser ud, gutter. Japserne kan simpelthen ikke trænge igennem junglen, og heller ikke gennem mange mangrovesumperne langs kysten. Så må man jo spørge, hvad pokker vi skal være her for, i det hele taget, major.
der var blandt tilhørende folk, der var åbenlyst kritiske mod den officielle indstilling. Hvis de har noget, der spørger om, fat dem venligst i korthed. Ja, jeg har noget, der spørger om, major. Har de nogensinde set en mangrovesump? Der er steder, hvor man kan spacere tørskov igennem med blot at træde på rødderne. Som alle, der prøver at opretholde en værdighed, som de ikke fortjener, var Fenshaw meget opfarende. Jeg bryder mig ikke om deres tone, løjtnant. De syntes ikke at tage det alvorligt. Jeg skal tale med deres overordnede om det. Jeg vil, sir, og når han kalder mig ind, skal jeg klage over, at vi her har spildt en halv dag på at høre noget indtil sine vores. Yes, der er altid sådan en masse magtkamp mellem sådan nogle mænd i militæret og sådan noget, også politik og sådan noget. Så du læser bare historien, du skal læse gyser. Det glæder mere til at læse den der gyser. Men det kan altså tage flere timer at læse det her. Et almindeligt latterbrøl hilste bemærkningen, og Fenshaw trampede fornærmet bort. Bob måtte le med, det var illoyal, vidste han, men alligevel. Jeg har en fornemmelse af, at du ikke deler majorens opfattelse, Marker. Du har ret. Han er bekymret, fordi krigen griber for meget ind i hans selskabelige pligter. Da Bob indhentede Fenshaw kogte denne stadig. Jeg havde i det mindste regnet med deres støtte i denne situation. Morris sagde kun sin oprigtige mening, sir. Jeg er tilfældigvis enig med ham. Det førte til et afgørende brud mellem dem. Illoyalitet er en ting, jeg ikke kan tolerere, Rainer. De kan rydde deres skrivebord. Jeg vil få dem forflyttet snarest muligt. Jeg kan kun takke dem, herre major. Timer senere steg Bob af et troppetransporttog nær den thailandske grænse. Hellige ko, hvis japserne slår til her, vil de få lidt spil. Det halve af vores styrker her er grønne rekrutter, og der er ingen dispositioner til at møde et tankangreb. Heldigvis viste det sig, at den lokale øverstbefalende på stedet var af samme opfattelse som han selv, under en ekspeditionstur i området. Jeg har al mulig grund til at tro, at japanerne vil lade deres tanks lede angrebet, når det kommer, sir. Det er jeg tilfældigvis enig, og derfor har jeg en opgave til dem. Uheldigvis slog japanerne til tidligere end ventet, kun en uge senere, da Bob var ude på en rekognosceringstur. Træd sømmet i bund, kører. Jo før vores tropper bliver advaret, des bedre. Men de japanske tanks var allerede nået frem, nået 5 miles ind i landet, og inden Rainers lille rekognosceringsgruppe kunne nå hjem. Det næste Bob så var en af Fushidos tanks, der kom braserne frem for junglen. Al modstand var selvfølgelig håbløs på forhånd. Alright, gutter. Vi kan ikke takle tanks. Vi må overgive os. Under bevogtning blev de ført tilbage til det japanske hovedkvarter, hvor Bob
så både Fushida og Matsu stå og vente dem. Ah, denne krig er fuld af overraskelser. Det glæder mig at træffe dem igen, Lieutenant Rayner. Jeg er bange for, at denne følelse ikke er gengældt. Det er ham, det er den tykke japanske major. Det virkede som om Fushida var ærgerligt over at skulle bruge mere tid nødvendigt på Bobs gruppe. Lad os ikke spille mere tid på disse fanger, major. For fortrop burde på dette tidspunkt være langt nede af vejen. De fanger kan give os vigtige oplysninger. Majoren havde sin egen opfattelse af, hvordan en fange skulle afhøres. Hvor mange anti-tankkanoner er der i deres division? Svar mig, din hund. Og klaps, får han et pap på skrinet, der er pap på hovedet. Bobs hoved summede efter slaget, men alligevel tænkte han hurtigt, deres anti-tanks tankkanoner skulle være bragt i stilling, og hvis han kunne indgyde japanerne falsk sikkerhed. Jeg har ingen anti-tanks kanoner. Vi er ikke blevet udrustet med dem endnu. Ha, så har de jo intet at frygte. Bind fangerne foran på tankene. En på hver køretøj. Hurtigt. Fushida tilkendegav tydeligt, at han ikke brød sig om Matsisus metoder. Major, dette er barbarisk. Ha, dette skal vise generalen, at du ikke er den eneste, der har hjerne, Fushida. Selvom han syntes at tro, det gør nu. Tro det. Gør nu, som jeg har sagt. Og da tankene en time senere nåede frem til de fremskudte britiske forsvarslinjer, brød frem for junglen, tøvede kanonererne. Men sir, der er nogle af vores egne folk, de har bundet foran på tankene. Skyd man hurtigt, ellers trumler de os ned. De har simpelthen bundet englænder foran på tankene. Men kanonernes tømmen var, hvad Matsu havde regnet med. Det gav japanerne chance for at åbne ild og få det afgørende første salve ind. Kun få af antitanksfolkene overlevede den første morderiske salve. Kampen var snart forbi, og det sidste overgav sig. Jeg er ked af dette. Så meningen var, at vi skulle dække tilbage toget til de andre nåede over Tolarfloden og ti stille dit fæ. Nogle af dem forstår engelsk. Netop, løjtnant. Til Bobs forfærdelse lød der pludselig skud. Matsus folk meget fangerne ned. Major Matsus vil næppe lytte til mig, men måske kan jeg redde dem og deres folk fra at lide samme skæbne. Kør så, kør fremad. Fushida, stands dog disse myrderier. Major Matsus vil næppe lytte til mig, men måske kan jeg redde dem og deres folk fra at lide samme skæbne. Kør så frem. Da tanksene satte sig i bevægelse, råbte Matsu op. Ho, hvor skal de hen, kaptajn Fushida? Jeg har ikke givet nogen ordre til fremrykning. Vi må skynde os at indtage et par af brugerne over Trulak. Når de er færdige med deres myrderier her, kan de jo følge efter. Et stykke længere frem ad vejen gav Fushida ordre til, at fangerne skulle klippes fri. De og deres folk vil få lov til at gå. Lad os kalde det en lille...
af, jeg kan ikke læse det ord, lille afbrik for Matsus grusomhed. AFBIGT.